sagde vi jo til. Hej. Hej. Ja. Kan du se noget i toget? Også for det, men også der bliver Ja, for første gang i Mands Minde. Der får I forskellige røde farver. Det kan jeg ikke gøre det. Ja. Han er så glad for røde. Nu er der vel ikke et hånd, at de rødvine, det er der fandme mere. Det er meget, han vil være 4 kilo røde også, fordi det får han jo nok ikke den store hyre for. Der mangler lige det der stykke. Det var så skægt, at jeg var hjemme en gang i sommer, så var der kaffe med. Det er ikke korrekt. Det var starte. Kan den også bruge det? Ja, det skal være det. Hey, har du så ikke haft højden, der står her i vinduet, og I må også gerne få det om, der er en trapper for op til der. Bare I ikke tager noget i lommerne, nu har ikke et... Hvis de er fyldte, så vi kan ikke have mere. Over i borgen. Hvorfor skal du nu stå lige foran taxa, Günther? Ja, så er vi på besøg hos Børge K. Og det er jo spændende. Vi har aldrig været her i år. Jeg har kørt forbi en masse af gange. Heroppe på vej, jeg aner. Er der ikke? Jeg ved godt, at jeg bliver øl og vand over i borgen. Nu der. Det er vel til side til, hvad hedder sådan en opfølgning? Lad mig sige noget. Men det gør der ikke noget. Vi må have noget forklaring. Der er cirkelkar. Det må være kraftpanden, det der. Jeg er jo ikke. Jeg kan ikke med dig. Det er den, der biler om der. Jeg tror, kraftkannen er blevet skiftet ud med en kæmpe stor kæde og små kraftkander. Det gør ikke noget, Leif. Det er helt slarakken af det. Ja, må ikke. Det gør ikke noget. Hvad fanden så det er jo en bil? Ja, det tror jeg. Det håber jeg da. Ja, det er et rigtigt slaraffenland at komme ind i.
Vores tyske gæster synes også, det er morsomt. Han havde nok med fuld, da han kom. Der er mange, der har skændt, som de har stavet lidt over der. Hvis jeg har haft de 2 biler i dag, så ville jeg gå sådan for 130-40.000, ikke? Men det har jeg også haft klaret den for 25 år siden. Hvem lavede den for dig? Ja, det er selv det stykke. Det gjorde jeg. Og du også, Thomas? Nu har vi lavet det, så det er. Hvor længe siger han? Jeg forstår ikke, hvor det er rundt på dampen. Nej, en lille bit med varme. Ja, det er godt bevæget. Nå, men det er... Altså, det lavede jeg for mange år siden, da jeg kørte sommerferie. Så havde jeg stået Det er ikke gode, så jeg er mest fast på. Man sætter fødderne. Og her har vi det bør koge selv. Ja, det er frokost til deling. Det er sveden. Der er de vælger ikke helt med. Men i plade eller i søvn? Ja, det er lidt problem. Om der er lagt et klods op til Rydengården. Og nu bliver vi der. Det er da helt sikkert. Han var nok irriteret. Ja, det er Prøv at se, derinde har han den store kaffekilde. Dernede, der står stegepanden. Det var så her, vi kunne gå ned og hente øl og sodavand i den gamle Frederiksbergs Borg. Nej, jeg konstaterer, at der er andre normalt. Den har været stjålet flere gange. Den sidder ikke. Har den stillet? Ja, det er også Så står der reggae. Nej, outdoor radio. Ja, nu filmer du. Skal man på, at man ikke kører for stærkt, ikke? Jo. Ja, nu kan du passe på ham i gamle dage, han kommer med ned. Nu skal du se, hvad han havde. Hvad tror jeg arbejdstilsynet vil sige, hvis de kom forbi? Det var nok ikke så godt. Jeg har lige været på sikkerhedskursus. Jeg kan jo slet ikke tillade mig at stå og se på sådan noget. Nej, det vil jeg nok også sige, hva'? Ja. Nu må hellere slå. Næsten færdig, ikke? Og her der står den hos McDonald's, og det er altså... Det har jeg haft meget sjovt med, det der. Og 60.000 bananer.
og 60.000 bananer. Nu har jeg så lavet en aftale med Zealandia Radio, de skal have en long john. Så de får så en long john, den er 7,5 meter lang. Og så er lavet det cirka 90 fra jorden af. Og der skal jeg så have et jazzorkester til at spille sådan forskellige markeder og sådan noget, ikke? Så kan de få noget budcykelrock og noget budcykeljazz, ikke? Og jeg har faktisk altid været regnet før at være tosset, ikke? Og det er jo så fantastisk, man også kan leve af det, ikke? Og jeg fik en god start her for 15 år siden. Der fandt jeg en kvinde med penge. Jeg lånte 37 kroner af hende, og hun har ikke fået dem siden, og hun holder fast nu. Jeg tror fandme ikke, du får det. Ja. Ja. Kan vi ikke få en læreplads? Jo, det kan du godt, du. Har du 34 ud af? Ja, vi kan spille poker, du. Ikke?